Hej, jeg vil nu fortælle lidt om blodkredsløbet. Blodkredsløbet, som også kaldes det kardiovaskulære system, er det system, der flytter ilt og næring rundt i vores krop. Det bliver alt sammen transporteret gennem vores blodårer til forskellige organer. Det hjælper også med at fjerne stoffer, som vi ikke har brug for længere. Man har faktisk to slags kredsløb. Det store kredsløb og det lille kredsløb. Det store kredsløb sørger for, at vores krop får de næringsstoffer og den ilt, som den har brug for. Det store kredsløb starter i vores hjerte. Hjertet består af 4 kamre, venstre og højre forkammer og venstre og højre hjertekammer. Hjertet fungerer som en slags pumpe, så den skubber altså de røde blodceller videre til vores hoved, arme, ben, lever, mave og så videre. Der er også de hvide blodceller. De sørger for vores immunforsvar, altså det, der bekæmper virusser, så du igen kan blive rask, når du for eksempel er forkølet. Hvad sker der så, når en rød blodcelle har afleveret den ilt, den havde med sig? Jo, så flyder den videre gennem det lille kredsløb. Det lille kredsløb fører nemlig de blodceller, der nu indeholder noget, der hedder kuldioxid, til lungerne. I lungerne får de igen noget ilt og slipper samtidig af med kuldioxiden. Kuldioxiden ånder vi ud igen, for det vil vi nemlig gerne af med. Til sidst flyder blodcellerne tilbage til hjertet, og processen gentages. Prøv at forestille dig en lastbil. Lastbilen skal transportere en masse ting fra punkt A til punkt B. Når lastbilen har afleveret tingene, skal den forsynes med nye ting, der skal transporteres. Den skal derfor fra punkt B til punkt A igen. På tegningen kan du se nogle røde og blå streger. De skal forestille sig at være vores blodårer. Man kan se, at de bliver mindre og mindre, men der bliver pludselig også flere. Ligesom et træ, der skyder sine grene ud i alle mulige retninger. Du kan faktisk se de blå streger, hvis du for eksempel kigger på dit håndled. Vidste du, at der er cirka 4-5 liter blod i et voksen menneske? Nå, men det var alt for nu. Tak fordi du lyttede med.